Nu skal jeg lige ud og se, at Malle, hun prøver sin et Julius cykel. Ej, Thomas, nu skal du da ikke falde på den. Er det svært, Malle? Thomas, nu kommer du ikke hen og stå i juleaften. Det er fordi, den er meget høj. Kan man ikke sætte sadlen der ned? Så skal han tage den over. Hvad? Så skal han tage den over. Jeg skal save røret over. Kan man godt beskrive det godt, man kan. At man kan save noget i røret, måske? Ja. Okay, det bliver nok en anden dag. Kan du godt gøre det, Malle, køre på den et hjul? Det er ikke kan jeg godt være, at vi lige skal sæve lidt af, Thomas. Jeg tror altså, jeg kunne få helt glæde af den. Den er lige høj nok, Malle. Ikke, man kommer galt af sted. Hold da op. Ja, Malle. Du ved da godt, hvordan du kom op på den. Jeg ved, at jeg kommer længere end mig. Malle, hun er da god. Det var det, hvor vil du... Hold da op, Malle. Det er mig, altså. Det er fordi... Hvis der var en konkurrence, så havde jeg vundet den. Åh, au! Det er en rigtig ben. Kør mig ned. Ej, din kjole hænger fast, Malle. Thomas, du har jo ikke øvet dig ligesom Malle. Det går altså ikke, hvis du falder, skat. Jeg tror ikke, du skal. Thomas, du har jo ikke... Ej, Thomas, du skal ikke gå galt af sted. Ej, jeg smider allerede. Wow, hvad? Wow. Malle, det kan være, at kjolen generer dig lidt. Ja. Lad lige far hjem dig. Kan I dreje herhen mod mig? Ja. Kan I godt cykle over mod mig? Det var lidt svært, hvis far holder mig i det der hold. Ja, men hold da ikke den hold. Oh, wow. Nej, nej, det er glædelig jul. Sikke med gaverne til hånden. Jeg har kun én nissekrone. Prøv lige at se, hvordan jeg er kommet med gaver. Vi skal ind under træet. Det er jo fuldstændig vildt, Nadia. Ja, det er helt vildt. Hold da op, det bliver en god jul, det her. Ikke fordi det handler om gaver, for det handler jo om at være sammen med sin familie og dem, man elsker. Men... når man har mulighed for det, råd til det sådan noget, så er det jo fint med mange gaver. Nå, skal jeg være så skiv på graven nu? Ja. Sidder Michelle lidt ude med Mason? Nej, de er derhjemme. Nå, okay. Skal de hjemme, også varm kakao? Ej, du er da travlt. Hov, hvad er det for noget? Skal den også ind her, Nadie? Ej, flytter I ind, eller hvad sker der? Det er Michelle, der vil have det med. Ja, det er fint nok. Bare den her del. Det er fint nok. Så kan han altid putte lidt, hvis det er, ikke? Så flytter hun ind i morgen. Ja, det kan jeg forstå. Med gaver. Sikke med gaver, Nadia lige var forbi. Vi prøver lige at se. Det er helt vildt. Amalie og Sofia, kunne I tænke jer at lægge alle de gaver under træet? Jeg tænker på, hvordan vi skal få dem til at være der. Nå, måske skulle vi lige bruge de gaver, vi har, og så lægge dem under træet senere så. Det kan vi også. Men vi skal ringe til en i dag. Hvad med, vi skal ringe til i dag? Vi skal ringe til... Vil du sige det, Sofia? Han hedder Felias. Skal ringe. Det er så spændende, så se med på videoen. Hvad med ikke ringe? Vil du ringe, Sofia? Ja. Tør du godt? Okay. Ja. Tør du godt? Er det ham, der sidder fængsel i, ja. Tænker? Jeg ved det godt. 4-4. Oh. Vil du sige noget? 4-4-4-0-20-1. Ej, hvordan kan hun huske det i hovedet? Det er her. Her er nummeret. Okay. Det er næste 44-40-2019. 2019, ja. Og er I klar? Ja. Så ringer vi til ham. Ej, jeg sidder i fængsel, Sofia. Han får tænke. Hallo, hvem er det? Sofia? Ja, Jesu menneske. Det er godt at høre en anden stemme end min egen. Eller er det? Bortset fra de dumme magter, sten og hurt, så er min eneste selskab de uslehårder, jeg hver dag skal slås med min vandgrød og gudhørter. Vandgrød.
Det tænkte jeg nok. Og mågerne, de bare små og skriger det her, og klatter i min vindueskarm. Det er en lang klatter i min vindueskarm. Rimelig kaotisk. Når jeg bliver kommet, skal jeg nok få gjort noget ved de skrigelse. Farvel. Siger du farvel? Farvel. Var det det? Han var hurtig, han var hurtig var til at stikke af igen. Hvad har Sofia? Han kunne ikke lide mågeklatterne i hans vindueskarm. Nej. Jeg vil altså gerne putte lidt gave under træet. Er der ikke nogen, der vil hjælpe mig, når jeg giver en gave, I kan lægge under træet? Vi ser det, hvad det står på. Det er sjovt. Holly. Til Holly. Fra Bente og Laura. Jeg vidste bare, fordi der er Olaf på. Ah. Han elsker Olaf. Så lægger jeg ind under træet. Hvad står der her? Til Holly fra mor og far. Ja. Altså, nej. Åh, nu tog den her. Åh, galt, hvad er det her? Hvad står der? Det ved jeg ikke, hvad der står. Madgave står. Åh, prøv lige at løfte den. Åh, ja. Yeah. Jeg kan ikke engang løfte nej, den. Nej, det er spændende. Oh. Hvem får den madgave? Den er jo meget tung. Nej, Sofia, jeg tror, det er helt svært under det rigtige juletræ. Er der ikke plads? Så er der vidt oppe ved hundekåren. Hvad står der her til Holly? Og den der, Laura. Ja. Der er også en gave her til Stina. Sofia. Åh, hvad står der her? Hvem er det til? Holly. Åh, Holly, hold da op. Der er mange gaver til Holly. Det er så mange gaver. Til Holly. Hvorfor er der så mange til Holly? Om så, men det handler ikke om gaver, det handler om hygge. Så ser vi, hvad der står her. Til Holly. Der er også mange til jer fra farmor og farfar. Og hvad står det? Ordner tøm. Til Holly. Sofie er ikke så sur. Det handler jo altså om kærlighed at være sammen. Til Mæsan. Oh, jeg var lige ved at ødelægge papiret. Til Mason. Mason, ja. Og hvad står der her? Til Holly. Sofia er ikke sur. Hvad lever du? Ja, så du bare kigger. Hvad står der her? Til Malle. Og hvad står der her? Til Amalia. Du stod også her under træet. Holly. Sofia, stop så. Du skal ikke se sur ud, Sofia. Du har også for mange gaver, ikke? Det handler altså heller ikke kun om gaver, men at være sammen, husk det. Det er jeg. Godt. Sidste gave fra Nadia næsten. Hvem er den til? Til Sofia! Endelig! Ej, jeg var ved at ødelægge papir. Jeg håber ikke, jeg kom til. Ej, nu kan jeg se, hvad det er. Kan du? Ja. Det er LOL. Ej, hvor sødt. Det der, de er meget lavet. Jeg ser så skuffet ud, så er Daniel med at glæde sig til. Mor, det er fordi, at du er jo hold. Ja, men det er da dejligt at vide, hvad du glæder dig til. Men så håber vi ikke, at vi ser der klisterbånd på. Så ved Nadia ikke, at jeg er kommet til at være hold. Jeg er bare ikke nej, du er da glad for LOL. Åh! Du skal da ikke se skuffet ud. Du elsker dig, LOL. Jeg ved det. Ja, yeah, så vær lige glad på armen. Hov, hvad er der den? Jeg kan ikke få den sidste ud, Sofia. Ja, nej. Pas på, hvis det er noget, der kan gå i stykker, skal. Hvad står der på? Nadia Mason. Til Mason? Ja. Her. Det står med navn på den. Til mor Thomas her. Det er det mor Thomas. Det er mig Thomas. Ej, der er en lille gave til. Ej, den er lille. Til mor. Og det var det. Ej, det var også mange gaver. Hold op. Ej, Malle, er du der? Ej, jeg tager lige et billede af dig. Du er sej. Du må altså ikke falde. Malle, hvordan er du kommet helt herover selv? Jeg har. Ej, du er da god, men nu kører du altså ikke ned i kælderen på den, hvad? Det er ikke så godt, hvis du kommer til at køre ned i kældertrappen. Mille, hun er lidt bange for den. Det kan jeg også. Nå. Kan du få plask til gaverne, Thomas? Ja. Spiller dem med højkant. Ej, det er altså også vildt med gaver. Det er jo helt sindssygt.
Det var helt sindssygt. Jeg tænker godt, vi kan. Hvis vi stiller dem efter højkant. Ja. Jeg skal ud til Malle, hun kalder på mig. Hvad så, Malle? Hold da op. Hvor god, pas på, skal jeg. Nogle gange falder jeg. Ja, man skal lige øve sig lidt. Men du, man skal bare øve sig, så bliver man bedre. Det var altså, jeg tager med den helt til knirker på det her. Prøv lige at høre, når knirken? Jeg prøver lige at høre. Det er sygt, jeg tager med, og den er, og jeg er ikke engang. Så, vel lige, nu gør jeg skidt. Sådan. Kan du komme op? Ja. Ja, det kan du godt. Prøv at. Åh, jamen, det tror jeg, fordi det er indenfor. Mm. Tror du ikke? Jeg synes, det du er så dygtig. Den bare, det gør det bare ikke, når vi er så få. Nå, er det en god gave? Mm. Men mor, vil du ikke se mig lidt jo. Mere? Jo. Åh, ja. Jeg kan godt se, du er jo derovre i SFO'en. Du er bedre end far. Malle, hun har ikke begyndt. Ej, jeg kigger. Men pas på, ikke Malle? Ja, jeg kan godt se, du kan noget. Kan altså sagtens have noget med gulvet at gøre med, at lade den knage sådan lidt? Ja, jeg tror, det er noget med gulvet eller gummet på dækket at gøre. På hjulet. Kom, lad det gå. Går det, for det er en ret stor cykel. Ej, Malle, jeg kan simpelthen ikke lide det nu. Jeg kan ikke gøre det. Ej, du kan ikke holde mig den arm til den dårlige skulder. Hvad tror jeg ikke, at jeg kører den? Ej, Malle. Hvad? Han må ikke komme efter mig på den måde. Ej, Malle. Ej, hvis du... Nå, Malle, kan du lige sige glædelig jul, og tak fordi I så med. Glædelig jul, og tak fordi I så med.